Sidder du og mangler rigtig billige coins, så gå ind og tjek Krellis Coinshop på Facebook. Du får dine coins hurtigt, og det er en af de billigste steder i Danmark at købe dine coins. Brug rabatkoden VILLY for at få 8% rabat. Link i beskrivelsen. Hej YouTube og velkommen. Hej YouTube og velkommen til den her video. Jeg synes bare lige, vi skulle lige åbne 200k packs, og det er lige 200 coins. 200.000 coins, og det er jo mange fucking penge. Men hvordan? Glem det. Ej, vi skal bare åbne 100k pakker. Jeg har 270.000, så lad os se, hvordan det går. Special packs, du har 100k packs. Vi har to. Så okay, jeg kigger ikke det her. Det jeg har ikke åbnet 100k pakker i år. Please, der er noget godt der. Sjøle. Ej, hvad fuck, man. Ej, nej, nej, nej. Hvad fuck er det her for noget? Ej, hvad fuck. Jeg kan ikke bruge sådan noget af det her, jo. Jeg har lige problemer med det her. Ej, nej, nej, nej. Min dortepakke, man. Nej, jeg giver mig nogle af de her spillere, og jeg kan bruge dem til noget, måske. Lad os se. Almost, jeg går sådan tager noget. Fuck, man. Ej, nej, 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 nej. Nosepack. Gå nu for fuck's sake. Check. Hvad pæs i? Okay, okay, okay. Du er okay. Det lever op til standarden. Det lever til standarden. Check og Van Persie, det er okay, det er godt, det er godt, det kan jeg leve med. Ja, det kan jeg. Sandol, Markovic, Lukaku, jeg kan godt lide den liga der, kan I se. Den tager jeg igen. Det er selv! What? Tjern Silva? What? Oh my god. Hvor dejligt, man. Check. Howard, Percy, Johnson, der er fandme mange, jeg kunne bruge der. Åh, hvor dejligt. Ej, jeg tror sgu også lige, at jeg gemmer på han der, når vi er til Buffon der, man. Åh, vi har mange gode spillere i den der park. Der måske kunne sælges for noget, man. Åh, jeg har ikke set det. Jeg har ikke engang set det, man. Fuck. Ej, vi tjente parken hjem der, det gjorde vi 100p. Okay. Det kunne have været værre, det var faktisk ikke dårligt det her, men vi er 200k. Vi var ved nu, men vi har fået nogle gode spillere tilbage, som Cech, Schürrle, Handanovic, Thiago Silva, Van Persie osv. Så ja, håber I kunne lide den her video. Det var godt at få sådan nogle gode spillere her, det kunne jeg godt lide. Og ja, ses!